Hej, det er Rasmus fra Dangate. Det jeg står med her, det er igennem historien vores bedst sælgende kamera. Det er Boligguards BG584. Det er et rigtig, rigtig solidt vildkamera med sendefunktion. Kameraet, det har nogle ret vilde specs for et kamera i den her prisklasse. Det kommer med 24 megapixel billedkvalitet, og så kommer det med en 1080 Full HD videokvalitet med lyd. Videoerne, de lagres på SD-kortet her i kameraet, mens billederne de kan sendes til den løsning, du nu har valgt. Billederne de lærer selvfølgelig også på SD-kortet sammen med en backup. Kameraet her det har en stor række no-glow dioder, det vil sige, at når det tager natbilleder, så er dioderne usynlige for dyrene, men der er dioder nok til at oplyse billedet, så du får nogle rigtig gode natbilleder uden at skræmme dyrene. Derudover så kommer det med den her lille plug her i toppen. Der er et stik, så du kan tilkoble en ekstern strømforsyning. Det kan fx være et 6 volt batteri. Det kan også være de her powerbanks, som vi har. Det er en powerbank med et solpanel, som simpelthen sørger for at holde kameraet med strøm i en noget længere periode end ellers. Det vil sige, at du får et rigtig driftsikkert kamera, som du ikke skal rende og tjekke til i tide og utid. Så hvis du leder efter et vildt kamera med nogle rigtig gode specs, igen billeder, som er lidt ud over det sædvanlige i forhold til, hvad man kender fra den her type vildkamera, især i den her prisklasse, og video med lyd, jamen så kunne det her kamera virkelig være noget for dig. Jeg synes, du skal tjekke det ud. Knæk og bræk.